Hvad laver du? Kunne vi ikke lære videre på lektierne? Men min mor kommer hen over. Seriøst? Ja, hun er på vej. Ej, hvor godt. Men Maja, lov mig, hvis du skriver, hvis der er det mindste. Jeg promise. Skal vi komme hjem? Far, han er i gang med at lave maden. Ja. Ja. Hvad du gerne vil sige? Ikke noget. Jeg er bare glad for, at du er hjemme. Det er jeg også. Har du mig med? Ja, hun er lige inde på sit værelse med sin taske. Er den også klar? Dejligt. Maja, maden er færdig. Jeg er lige nødt til at tage den her. Mor. Jeg er ked af det, men jeg er nødt til at tage ind på arbejde. Mor, du lige kommet hjem. Jeg ved det, men jeg er nødt til at tage dig ind, inden min kollega rejser igen i morgen. Men hvorfor? Det er mit arbejde. Din far har planlagt at se film. Ja, men jeg kom hjem for at være sammen med dig. Du skal nok klare en aften. Så pinligt er det jo heller ikke at se film med sin far. Nej, men jeg kom hjem den for... Den er ikke længere. Det er helt i orden, skat. Mor, hun skal nok komme hjem igen i morgen. Kom så. Thank you.
Jeg hader ham, Jens. Sagde du noget? Nej, jeg ligger bare og tænker. Hvad tænker du på? Alt. Jeg ved ikke, hvad I skal tænke. Maja, vi bliver nødt til at snakke med min mor. Amalie, nej. Men det kan jeg ikke. Maja, vi bliver nødt til at sige det. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke holde på det mere. Vi skulle have sagt det for lang tid siden. Mor? Ja? Har du tid til at snakke? Nu så vi hjem. Hvad er det, I gerne vil sige? Det er min far. Men min mor ikke er hjemme. Hvad siger du? Det var godt, du fik det fortalt. Nu kan vi gøre det her sammen. Okay. Men så du ikke tage den der indkøbsedler, så rende ned og handle? Jo, det kan jeg. Okay. Er du sikker? Ja. Nu skal vi så ikke gå sammen. Jeg burde have været flaske. Skal vi ikke lige sætte os ned? Jeg skal på WC.
Hvorfor bliver du ikke her derhjemme? Mor, jeg har brug for at snakke. Er der noget galt? Vil du bare komme ind? Jo. Er der sket noget? Jeg vil gerne... Hvad er det, du gerne vil sige? Jeg synes, du skal lige lade hende tale ud. Det er far. Hun rummer, når du ikke er hjemme. Hør her. Bare fordi du vil give mig dårlig samvittighed, og jeg måske ikke er så meget hjemme, som jeg burde, så skal du ikke komme her med de løgne. Hvad er sådan taler man altså ikke til sin datter? Jeg synes, du skal gå nu. Du ved ikke, hvad du taler om. Det er jo din skyld, hun kommer med sådan nogle løgne. Ej, prøv at høre. Du skal forstå én ting, og det er, at din mand ikke kan holde fingrene fra jeres datter. Jeg synes, du skal gå nu. Vent. Jeg er gravid. Så stopper du. Sådan noget her, det lyver man ikke om. Tror du selv, jeg synes, det er sjovt?